lidt spændt livvand, hva'? For din dejlige hængst efter landklassiker, der hedder Luganer, tror du så ikke, at Herning de vil byde den eneste rigtig dejlige kvinde i denne springklasses omspringning. Hjertelig velkommen til Rikke Hostrup Pedersen! Rikke. Heroppe foran speakerbordet lidt til højre, der sidder der vel 100 norske piger. Er det ikke rigtigt, de sidder hernede? Velkommen til Stein Andresen! Og der er hjemmebanefordel heroppe, Stein. Er du klar? Her er det med Kabat Show, mine damer og herrer. Vi kan også hele Herning byde om velkommen. Skal vi prøve det? Stein Andresen! Stadigvæk 29-8-5, der skal slås. Det står altså her på displayet, den der lille, den står jo og blinker lidt, men den er altså
den er altså 29.08. Og det er Rytter ind i spidsen til Esmer Steiner Heise. Men jeg tror, at det her tidsdagsur, det har fået øje på dig, Jørgen Christensen. Det står og blinker til dig. Vi er klar med den sidste. Nu er det 29.08, at der skal slås. Det er norsk i spidsen lige nu med Cabachon. Vi skal have Rambo. Lærdevands Koljør. Her er det jo ikke Rambo. Langt fra en dag, men det er vores allesammens. Christian Skov. Det betyder, at vi har fået